I Bazar Vest er den gode handel vores fælles sprog. Her kan du få alt det, du mangler. Welcome to Dubai Supermarket i Bazar Vest. 100% uden sukker, juice, granatæblejuice og mangojuice. Kun 10 kroner i Dubai Supermarket. Vi har udvidet med nye lokaler, mange nye butikker. Der er jo grøntsager og frugter, som vi normalt ikke ser på den her side af Alperne eller Bosporus Strædet for den sags skyld. Og det er en oplevelse at gå på indkøb herude. Gør dine indkøb til en oplevelse i Bazar Vest. Vi har samlet hele verden under et tag og glæder os til at se dig.